Når du kigger på din maskine, så ser den sådan ud, når den kommer ud af pakken. Du skal trykke på den sort knap, som du har fundet ud, og du skal trykke den i den retning. Så ind med dine tommelfinger. Hele vejen ind, så tager du fat i toppen, tommelfingeren på den her side, 2 eller 3 fingre på den anden side, og du trykker den helt tilbage til dig selv, så du kan slippe med fingrene, og så kommer det af, kan du sige. Så tager man den gamle på af, og sætter den nye på, og så sætter du den ned i første position, der. Man starter den og trykker den helt hjem med det samme bevægelse. Så har du skiftet top, og vi gør det igen i omvendt rækkefølge. Så du trykker den der ind i samme retning, som toppen sidder på der. Tommelfingeren. Så tager du tommelfinger og 2 fingre bag den, hele vejen tilbage til dig selv, så den der strutter i vejret. Det er vigtigt. Så tager du den nye tilbage til første position, og så trykker du den plads og starter. Så nemt er det. Jeg skal lige prøve noget, fordi du siger, at de skal vippe den ned, de skal trykke den ind. Ja, det tror jeg selv. Nej, du sagde op. Ja, den Men så står de måske og brækker den op. Nej, Jo, ind i samme du sagde retning. Op. Ja, det må du selv om du sagde op i samme retning. Du selv høre videoen. Jeg gider ikke diskutere det med dig, men det var det, du sagde. Du sagde op i samme retning. Nå. Okay, så starter du lige igen. Vi tager den om igen. Så.